siden, og der må jeg bare sige, at det var et Brøndby-hold, der med. Caleb Jurenki. Darty hårdt pres. Præcis det samme som i sin første start. Hansen er jo dygtige fodboldspillere. Jeg vil faktisk synes, at Alexander Lind er sværere at håndtere for det. Prøv at se, hvor det er. Jeg skulle ikke have hættet til den. Og så med fejl. Darty. Jurenki. Holder hovedet koldt. Og så igen. Store rum at spille i. Når Nordsjælland... Spiller. Og en dansk træner. Jakob Friis. Og Just stor profil dengang var syg, og så blev han kastet lidt ind. Det gik ikke så. Han kunne altså ikke holde den hjemme. Så der scorede 2 gange på dem i. Det er jo, at man ikke får blokeret de her indlæg. Det der afgymnastik, det har aldrig været noget. Caleb Jurenki. De har noget, som de er utilfredse med. Jurenki. Caleb Jurenki. De to, altså Jurenki har jo dårligt nok lavet en fejl. Caleb Jurenki. Bakman til Caleb Jurenki. Og Willum Bertelsen lidt uden for billedet lige op ved Mads Christoffersen. Det er jo ikke en mand, der har for vane at skifte i den første time, Jens Følsgaard Olsen. Jurenki, Ankersen. Så hul på det sidste kvarter. Men jeg vil da sige, at Jurenkis udfald er 1876 tilskud. Aften med en negativ historie fra Nordsjælland. Men de laver et mirakel i de næste minutter, så de altså tabt 9. Men man skal også lige gøre det. Det her Brøndby er altså lort. Jurenki.